I den her video vil jeg præsentere Lykkeekspressen, som I finder i hæftet på side 4. Lykkeekspressen er en opvarmningsøvelse, som I kan bruge til at transportere jer og jeres spillere rundt til de forskellige universer i Lykkeleg. Vi ved nemlig, at mange af jeres spillere tager bussen til træning, og vi ønsker at skabe sådan lidt en genkendelighed fra det her til Lykkeleg. Og ligesom bussen i virkeligheden kan slingre eller køre på ujævne veje, så kan Lykkeekspressen opleve forskellige ting, som giver anledning til at bevæge sig forskelligt med eller uden en håndbold i hallen. Og det eneste, I skal bruge til Lykkeekspressen, det er jer selv og en bold. Og nu skal I forestille jer, at I skal med Lykkeekspressen ud til et af de fire universer. Måden, I gør det på, det er, at I egentlig bare løber frem og tilbage i hallen. Og til at starte med, så kører bussen bare ud af den lille landevej. Så dribler I bare frem og tilbage. På et tidspunkt, så kommer Lykkeekspressen til en ujævn vej. Så kan det være, at bolden ryger op i luften, og man skal gribe den igen. På et tidspunkt undervejs kommer vi også til nogle meget stejle bjerge, og i de meget stejle bjerge, så slingrer bussen selvfølgelig fra side til side, så I dribler fra side til side. Og nogle gange, så har vi altså en meget rådden buschauffør, og når han kører rådent, så skal vi altså dukke os ned, så er vi helt hernede. Og skal drible eller kravle. Og til sidst på busturen, så beder buschaufføren os om at hjælpe os med at samle alt det tyggegummi op, som sidder under sæderne. Måden vi gør det på, det er, at vi skal helt dybt ned og samle tyggegummi op. Helt dybt ned og samle tyggegummi op. Hvis I har lyst til mere inspiration til jeres træning, så se nogle af de andre videoer, og ellers hop ind i Lykkeleg-hæftet, hvor der er en masse flere øvelser.